op nu. Det var lækkert. Hvor var kameraet, det kører? Nej, nej. Nej, det er den. Gør væk, så den ikke fanger et eller andet pis. Ja. Fint, ja. Jeg ser, den drog jeg lige med dig. Sneen,
Ja. Ja. Den er smart. Rasmus, den der top, der stikker lige op der, den skal jo nok have derud af jo. Eller kan jeg få den den vej? Jeg synes bare, det ser ud som den har væk lige op, og jeg gør ikke det. Jeg ser jo lige nu starte af. Hvad? Hvad skal den til? Altså, den på... Ja. Ja. Det er så tungt for. Ah. Jeg tror, det er ham, der står på den anden side af vejen. Nej, han står i min bil. Jeg tror, det er ham, der står og tog billeder på den anden side af vejen. Nå. Det tror jeg faktisk, man skal kigge lige på bilen. Jeg tager du ræbe, Rasmus. Hvad? Jamen, lad lorten ligge, så.